Er 9776441. Hold nu op, altså 9. 77 Ja, 641. 6, 4. 1. Kom lige til Sandsandi på. Hvorfor har du aldrig det? Jeg virker højt nok level, mand. Jeg er pisse snottet. Ja, det kan jeg høre. Hvor er du langsom, du er. Det er min. Men hallo? Jeg filmer det også. Jeg filmer det altså. Ja, det der, det klipper jeg ud. Og så du ved det. Det er koldt. Det er ikke bare dig, der ser forkert. Hey! Oh! Det er et. Hvad sker der? Wow. Den her? Wow! Okay, der skal noget helt sindssygt. Hvad er der? Hvor er du hen? Tag du det lys! Tag lyset! Det er han. Har du finger med? Ja, Eller der er ultraviolet, som det hedder nu. Der er ikke finger. Den der er det. Men der er ikke noget. Jamen, så ligger vi dots. Sådan der. Eller vi skal have krukifix med. Ja, det gør jeg ikke. Hvad så sagde det her? Nej, det er fint. Vi gør over det på. Vi ser, hvad det er. Husk nu din næse, for fanden. Hvad skal jeg? Husk din næse, altså du er helt... Jeg pudsigt, jeg har sådan en kæmpe pille. Ej, de der snemænd der, dem kan jeg altså ikke lide. Vand på. Det er så tæt på minusgrader. Ja, så tæt. Ja, der er minusgrader. Er der? Ja. Vent, Sluk lys. det kan jeg huske. Nej, vent. At hvis den laver noget hurtigt, så er det ikke et... Hvad er det for en, der gør det nu? Det er et shade. Fordi den gør det ikke med det samme. Jamen, så er det ikke en shade. Det er ikke et shade. Ja, der er 0 grader. Under 0. Så sluk dog det lys. Det er det. Ja, der er ikke ultraviolet. Hvad fanden siger det? Ultraviolet. Ultraviolet, eller hvad eller andet. Ultraviolet. Sluk nu det lys, altså. Så sluk det. Så er det ikke. Ikke det der. Hvad? Lad du være med at tænde det lys. Jeg tror, det Nå, der er 0 grader herinde. Hvor er det der? Hvad er det? Det var her. Det kan være en Revenant. Jeg gider ikke en Revenant. Er der Ghost op? Nej, jeg havde lidt svært med at se det. Men det sneer jo også udenfor, det gør det også bare svært. Where are you? Where are you? Sikker på den er herinde med. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you finished? Wow. Er du på 5? Ja, den er på 5. Det er en chase. Oni. Twins. Oni. Det kan ikke være en chaser, det er en Oni eller en twin. Jeg tror det er Oni. Hvad er det vi... Dots... Ghost Orb, Spirit Box, Ghost Rider. Så det er Dots... Nej, der er ikke Ghost op. Where are you? I'll leave. Where? Ja, der er Spirit Box.
Stanley, det er ugly. Den sagde, vi er grimme. Hvad? Oh my god, jeg er rich. Jeg har unlocket en ny lommelygte. Spurgt. Nej, du har ikke engang sat SSL på. Nej, nu er det heller ikke det, du spurgte om, vel? Spurgt. Spurgt. Har du lyst? Hold on. Der sker noget. Og der er noget det der. Nej. Så er det noget dig, ja. EMF 5. Ja. Så må den være her. Hvorfor er det, den skal vende om den her, altså? Nu er det i køkkenet. Hvad tager det EMF? Det. Den er ikke i køkkenet. Den her. Nu falder temperaturen. Ja, det må være her. Jeg synes, det er svært med den der bog at se, om det er ghostwriting. Fordi der står allerede noget i den. Hvad fanden gør dig? Jo, du gør. Gør det ikke? Der er sådan nogle kruseduller i. Nu er temperaturen. Wow. Bare dots. Hvordan? Så det lige her. Are you serious right now? Where are you? Okay, hvad kan det ikke være? Ghostwriting kan det ikke være. Hvor? Det er det ikke. Det kan det da. Nej, det kan det ikke. Hvordan kan det ikke? Hvis du bare trykker på den, du har aldrig fattet det. Jo, det var dig, der ikke altid har fattet det. Hvad er det, du mener? Der kan ikke være ghostwriting. Hvordan kan der ikke det? Hvis du trykker på den. Ja, så er vi 3-4 tilbage. Nej. Gud, jo da. Hvad har du krydset? Hvad har du streget over? EMF 5 og dots. Er det også? Hvad er det? Ja, der var. Ja, det har jeg lige sagt til dig. Ja, det tror jeg sgu ikke på. Men du tror heller ikke på en skid. Ja, jeg tror på det. Jeg så en skikkelse. Ja. Holder du hovedet BN? Ja. Er du utro? Giv dem det der. Det er da ikke utro i det. Der er ikke aldrig dog i det. En wave, det er salt. Fuck. Er du? Der var lige det vent. Lige der noget ude. Lækkert. Fuck, jeg tror den håndlede. Jeg er helt vildt. Nej, hvad er det, der sætter dig nu? Hvad? Hvordan? Jeg har helt glemt det, hvordan man sætter tingene. E? Nej, ikke sådan. Jeg F. har en motion. Ja, det gik en big wave. Og det betyder, En radio eller uni? at det ikke er stødt.
Eller dots, hvis du vil det. Der er dots. Hvor er den der freezing? Jeg har en anden. Har vi overhovedet kamera inde? Der er et kamera inde. Der er et kamera inde i din dumbass. Kigger. Hey. Nu skal du bare lige se efter gå. Lad nu være. Ej, det er den snemand der. Jeg tror altså ikke på, at der er ghost op. Så du det der? Så hvad? Nede i bunden, der var dots. Det tror jeg ikke. Jeg kan altså ikke se noget dots. Der er dots for helvede. Så der lyver. Nej, gør ikke. Det må være en oni. Jeg gætter på oni. Men det må være en oni. Altså, det kan ikke være Så en. prøver vi nu lige, hvis du absolut skal have din vilje. Ja, ja. Ej, hvor er jeg god. Hold lige kæft.